er bede, mand. Er vi ikke på vej ud af byen nu? Jo, men det skulle da være her i kortet. Nu må du lige finde ud af, hvor vi skal. Vi skal finde restaurationer i Ringsted. Der er jo sgu da ikke nogen herude på vej. Nå. Du må lige finde. Må der for helvede være en nemmere måde at finde en restauration på et Ringsted? Det må være inde i byen, det der. Ja. Se, hvad jeg har fundet. Visit Ringsted i 3D. Oh. Det var smart. Der er sådan en fin kode på. Hvordan virker det, måske tro? Der var nogen, der har tænkt nogle tanker. Tror du? Ja. Det andet, det duer sgu ikke. Så kan du se, at der er flere, der ikke kan finde vej. Nej, hvor er det smart. Nu kører vi den rigtige vej. Og nu kan jeg finde restaurationer. Hold op. Godt, det gamle apotek og... Men ved du nu hvad? Så får vi sgu noget at spise i dag lige. Ja, vi gør. Bare restauranter og baghuset til en bagsjus. Og Café Korn. Nej, se nu her, bedemand. Det er da løsningen, hva'? Det går vi med.